Hej og velkommen til min VE-aflevering. Jeg vil starte med at fremlægge opgave 31.7, hvor vi har fået den her vare, som hedder Simple, hvor vi så først skal finde deres omsætning. Jeg har lavet den her tabel, hvor den ganger salgspris med afsætning for at finde omsætning. Så hvis vi sætter vores værdier ind fra salgspris og afsætning her, så kan vi se, at den regner omsætning ved at gange de to, så 200 gange 2000 giver 400.000 og så videre hele vejen ned. Derefter skulle vi så finde differensomsætningen, og det er hvor meget ekstra omsætning det vil give for virksomheden og producere en ekstra vare imellem de her salgspriser. Så vi kan se her, at der er ikke nogen differensomsætning, der er ikke nogen ekstra differensomsætning ved 200, men hvis de så har en salgspris på 180, så vil differensomsætningen være 80 og så videre. Så er vi nået til 31.18, og vi skal her nu først redegøre for forløbet af de variable omkostninger, og for at finde de variable omkostninger, så skal vi ind, og så skal vi gange, som I kan se her, vi skal gange afsætning med VE for at komme på totalniveau, og så ganger man selvfølgelig med afsætning. Så hvis vi starter med at putte vores værdier ind i min tabel igen, som vi gør her, så kan vi se, at de variable enhedsomkostninger, de forløber sig proportionelt med, at de har en forholdsvis lineær stigning. De begynder ikke at aftage eller omvendt på noget tidspunkt, så de er proportionelle. Så skal vi efter finde den optimale salgspris ved brug af totalmetoden, hvor vi skal så finde det største dækningsbidrag i alt. Og vi kan så se her, at det største dækningsbidrag, det bliver fundet ved en salgspris på 155. 2 sekunder. 100 her. Ved salgspris på 155. Efter dette så får vi at vide, at de forventede kapacitetsomkostninger er sat til at være 2,4 millioner, og derfor efter skal vi så finde den resultat af den primære drift. Det gør vi ved at tage omsætningen fra fra det optimale salgspris, minuser med forventede kapacitetsomkostninger og minuser med de variable omkostninger. Så derfor får vi et resultat af primær drift på 544.000. Så er vi nået til sidste opgave, hvor vi skal finde den optimale salgspris for varen her ved hjælp af differensmetoden. Og differensmetoden er, hvor vi skal finde differensbidraget, som er differensomsætningen minus differensomkostninger, og differensbidraget det viser den gennemsnitlige ændring, når aktiviteten stiger eller ændres med mere end en enhed, hvor meget dækningsbidraget bliver ændret der. Og så det differensbidraget, det viser om hvorvidt det er lønsomt at sænke salgsprisen. Så længe at differensbidraget er positivt, så er det lønsomt at sænke salgsprisen. Så vi starter med at sætte vores værdier ind som vi også gjorde før. Så får vi hurtigt en omsætning, som før med gange salgspris med afsætning. Så finder vi differensomkostninger ved at dividere ændringen i omsætning med ændringen i afsætningen, og det gør vi hele vejen ned. Så for at finde differensomkostninger, så dividerer vi ændringen i variable omkostninger med ændringen i afsætning. Derefter vil vi så minus de to med hinanden, da differensbidraget er de to minus hinanden, da omsætning minus omkostninger, det ender ud i dækningsbidraget. Og derfor kan vi aflæse, at differensbidraget forbliver positivt indtil salgsprisen, helt ned til salgsprisen er på 2.000. Når den så kommer ned på 1.750, bliver det så negativt og derfor ikke lønsomt at sænke salgsprisen. Så det er vores optimale salgspris. Efter skal vi finde deres resultat af primært deres ligesom sidste opgave, hvor at vi fik deres samlede kapacitetsomkostninger på 950.000.
Så vi gør ligesom før, at vi finder omsætningen for den optimale salgspris, minus så med de variable omkostninger for den salgspris, og minus så med de samlede kapacitetsomkostninger. Derfor får vi en resultat på primær drift på 400.000 for den salgspris. Tak for at se med.